Vi skal til next leg. Måske den der. Måske den derovre. Ingen ved det. Vi søger bare en færge. En færge? Ja. Jamen, jeg har da lige netop en færge liggende. Så er det next leg. Det er bare, man får et lidt andet indblik til naturen. Ikke bare på land, men også i vandet. Og det gør bare noget, når det er, at man kan rende rundt. Der sker ikke helt så meget, det kan jeg godt lide. Men bare det, at man kan gå ud og gå en lang tur og bare nyde omgivelserne. Det er virkelig dejligt. Rigtig mange fugle. Vi kan ikke rigtig optage nogle af dem, men Sara kan snakke med dem. Hvordan siger de, Sara? Det er svært at sige. Hvad er det for en, der siger sådan? Jeg ved ikke. Måske. En gærsmutter, måske. Ja, du kender alle, og altså, kender du ikke alle på vejen? Der, hvor man selv bor? Jamen, det kan jeg slet ikke tænke mig til, at man ikke lige har haft givet snak med dem. Man har så travlt i byen. Det tror du ret i. Ja, det tror jeg virkelig, du har ret i. Sådan. Så er det sgu bad. Jeg er jo ikke spejder, vel? Jeg må lige være udenfor.